Hej Bodrum, og velkommen tilbage til en ny video. I dag der vil jeg tage jer med på en lille læsevlog i 24 timers lockdown readathon. Jeg har ikke sådan deltaget i en readathon før. Der blander jeg lige engelsk before og før. Jeg har ikke sådan deltaget i readathon før. Og i hvert fald ikke et, hvor jeg sådan, ved, har planen med at holde sig vågen i 24 timer for at læse. Og jeg ved heller ikke, om jeg holder mig vågen alle 24 timer i dag. Nu er det lørdag. Vi starter her kl. 11. Den er lidt over. Ups, jeg er ikke gået i gang med at læse nu. Og så slutter vi i morgen søndag kl. 11. Men jeg har i hvert fald tænkt mig at holde mig vågen så længe som muligt. Så ved ikke, mit mål er sådan til klokken 4 om natten her. Lørdag nat. Eller hedder det søndag nat. I don't really know. Men det er i hvert fald målet for mig. Og så vil vi se, om jeg holder mig vågen længere end det. Men jeg ved heller ikke lige, om jeg skal messe op mit søvnskema lige nu, om det er en god idé. Men under alle omstændigheder tænkte jeg lige, at jeg vil vise min TBR, jeg har til i dag. Ikke fordi jeg har tænkt mig at læse alle de her bøger færdigt, men det er i hvert fald det, jeg har tænkt mig at læse i. Der er lidt afveksling for mig her. En bog, jeg godt kunne tænke mig at være færdig med, eller i hvert fald komme langt i, det er Lysets Datter af Louise H.A. Tran. Ja, som er første bog i en ny fantasy-serie, der hedder Syvstjernes Sagaen. Og det her, det er et anmeldeeksemplar for forfatteren, så tak for det. Og ja, vi er sådan nogenlunde halvvejs, lidt over halvvejs, så den kunne jeg godt tænke mig at komme videre med. Så vandt jeg også den her børnebog, der hedder Trine Loppelil, Syrøverhjertet, Normalfesten, som jeg har hørt, som var rigtig sød. Og børnebøger er også bare altid dejligt lette at læse, der er vist også illustrationer i. Så den ville jeg sådan lidt læse som afvikling, hvis det andet her blev lidt tungt. Og hvis man ikke lige er i humør til noget fiktion, men også godt lige vil lære lidt, så kunne jeg godt tænke mig at læse Women Don't Owe You Pretty af Florence Given, som jeg fik her i julegave. Den her bog har jeg også vil læse rigtig lang tid. Feministisk fagbog. Ish. Så den glæder jeg mig til at læse. Det havde også været min plan at færdiggøre City of Heavenly Fire af Cassandra Clare, fordi jeg vil genlæse hele The Mortal Instruments-serien, men jeg færdiggjorde den i går, fordi at slutningen den er lidt vild, så jeg læste den, du ved, 300 sider i går for at færdiggøre den. Så jeg begyndte lidt mit video sådan lidt på forskud, kan man godt sige. Så den er færdig med nu. Og som lydbøger, så kan det godt være, at jeg finder en løbet af dagen, men ellers så har jeg som mål at komme længere i den sci-fi-bog, vi skal læse med Goodreads-gutterne her næste måned, som jeg så har læst den her måned, fordi jeg ikke har fået Crescent City endnu, som hedder To Sleep in a Sea of Stars. Og den er jeg sådan noget 5 timer ind i, tror jeg, så må vi se, hvor langt jeg kan komme ind i den. Jeg tænker i hvert fald, at jeg vil opdatere i løbet af dagen, og ja, så håber jeg, at I følger med. Nu skal der bare læses. Jeg tænker lige nu, at jeg vil starte noget lydbog, fordi jeg har også planlagt at lave nogle lidt andre ting end at læse hele dagen. Blandt andet at filme en video. Og der skal jeg bruge mine hænder. Det lyder lidt mærkeligt. Man skal se mine hænder. Sorry, det er min hund. Så der har jeg tænkt mig at paint my nails, imens jeg lytter til en lydbog, fordi det er altid hyggeligt. Og så starter man også blidt ud. Jeg har lige taget nogle billeder, der forhåbentlig kan blive til nogen, eller ikke nogen, et virkelig sejt bogbillede. Jeg har taget 6 billeder med mit dejlige kamera her, mit virkelig professionel setup for at få min bogreol sådan i nogenlunde højde i forhold til mig, når jeg ikke har noget stativ til mit kamera. Ja, jeg har jo som sagt også, som jeg sagde i den her video, genlæst The Mortal Instruments-serien, og jeg har set ret mange lave sådan et billede, hvor at, jeg ved ikke, om jeg kan beskrive det, men hvor deres arme ligesom, altså, de holder en bog i hver arm, ikke? Og så har de bare sådan 2-6 arme eller sådan noget. Og de billeder, synes jeg, er så seje, så jeg vil se, om jeg også kan lave det. Så jeg tænker, at jeg sidder lidt til noget lydbog nu og prøver at redigere det. Fordi jeg aner ikke, om de billeder, jeg har taget, de kan bruges til det. Men we hope so. Okay, jeg har lige siddet og redigeret mit billede. Og jeg er tilfreds med resultatet. Det er ikke perfekt. Det er første gang, jeg har prøvet det her, og jeg har ikke til. Og jeg tænker, at jeg vil prøve det et par gange mere, når sådan muligheden er for det, eller det sådan passer godt ind til en bog eller en bogserie. En ting er, jeg ved ikke, altså jeg har sådan en flerstribet trøje på i dag. Jeg ved ikke, om det gør det sværere, fordi når du har forskellige arme, så er det lidt svært at få det til at se naturligt ud, at din arm kommer ud fra din krop, når der er striber, der sådan ikke matcher. Men jeg synes egentlig, det gik sådan okay. Og så er der selvfølgelig med, at når du tager billedet, så kan du kun se en bog ad gangen, så er det lidt svært at vide helt præcis, hvor du skal placere dem. Det er egentlig også sådan okay, men jeg vil helt klart sige, at man kan godt se, at jeg blev bedre til den her teknik sådan halvvejs gennem billedet. Så venstre side af billedet synes jeg faktisk er sådan perfekt, hvor at højre side er et forsøg,
Men nu er det et forsøg, og det var første gang, jeg gjorde det, så jeg tænker, at jeg poster det alligevel. Når tiden kommer, I kan lige se det her, det jeg fik redigeret. Så har jeg også puttet noget farve på og noget regnbue, fordi det gør altid lidt bedre. Det skjuler ens fejl, ikke? Ja, I får lov til at se det som lidt sneak peek, for jeg tror egentlig, der går et stykke tid endnu, inden jeg poster det på Instagram. Fordi at jeg vil bruge det i en bestemt sammenhæng med en video. Jeg har også lige taget en sådan cirka 20 minutters pause fra min lydbog, fordi at jeg lige filmede en video, hvor jeg lige gennemgik min læse bullet journal for 2019 og 2020. Så hvis du er interesseret i sådan noget, så kan du også se frem til den video sådan om ikke så lang tid. Så skal du så lige redigere og sådan noget, og så er der selvfølgelig også nogle andre videoer, blandt andet den her, der lige kommer først. Men ja, det er i hvert fald det, jeg lige har gjort. Og nu tilbage til min lydbog, og så tænker jeg snart, at jeg skal ud og gå en tur i den sol, der ikke sådan rigtig er der. Den er der sådan hos alle andre, men den er sådan lidt gået væk hos mig. Jeg håber, at lyden den sådan er okay, men lige nu er jeg ude og nyde det gode vejr. Og jeg går lige en tur med min hund. Det er ret koldt, men det er også ret lækkert, mens jeg lige hører ud af min lydbog. Jeg tænker, når jeg kommer hjem igen, så skal jeg lige have noget frokost, og så skal jeg i gang med at læse noget fysisk, fordi det er sådan lidt virkelig langt lydbog. Og selvom jeg har lyttet meget, så føler jeg mig ikke rigtig, at man kommer videre. Så jeg vil godt sådan kunne se en proces med nogle rigtige bøger, tror jeg. So pretty. Okay, det der det er faktisk virkelig flot. Er der andre end mig, der elsker at bryde is? Jeg ved godt, at man ikke skal ud på det, men... Ej, hvor er det sjovt at bryde. Det er lige blevet ret mange timer, siden jeg opdaterer sidst. Klokken er faktisk ved at være 9 nu. Jeg opdaterer sidst ved 3-4 tiden. Ja, jeg har taget en lille lur. Sådan, du ved, kender I de gange, hvor I sådan, du ved, ligger og lukker øjnene, og sådan ikke helt er sikker på, at I sover eller ej? Sådan havde jeg, hvor jeg egentlig i princippet lyttede til lydbog igen, men den der lydbog, jeg er i gang med. Jeg er i gang med To Sleep in a Sea of Stars. Jeg føler bare, at det er det samme, jeg hører igen og igen, men sådan på en ny måde. Så jeg føler ikke rigtig, at jeg gået glip af noget, selvom jeg muligvis sov lidt væk fra noget af det. Og nu er jeg i gang med Lysets Datter, som jeg også har været i gang med ret meget sådan klokken 4, eller sådan begyndte jeg på den igen. Og jeg håber, jeg kan blive færdig med den dag, men nu får vi lige at se. Og jeg er også gået i gang med den her bog, som egentlig er rigtig sjov og hyggelig, men som du kan se, jeg er ikke nået særlig langt ind i den. Det er en børnebog. Men af en eller anden grund, så gjorde det mig virkelig træt at læse den, så det var derfor, jeg faldt i søvn. Men jeg tænker, det er sådan en god bog til sådan, du ved, sen om aftenen. Og så tænker jeg da også, at jeg lytter lidt videre til lydbogen. Okay, så jeg er lige blevet færdig med min første bog i det her readathon, og klokken er sådan 10:15. Det er Lysets Datter, jeg er blevet færdig med et andet eksemplar. Jeg har læst fra side 232 til 422, så det er sådan cirka lidt under 200 sider. Og jeg tænker, at den næste bog, jeg vil gå i gang med, det er den her bog. Den tænker jeg er sådan okay hurtigt læst. Nu vil jeg se. Og så har jeg selvfølgelig også stadig min lydbog og min fagbog, som jeg slet ikke har fået kigget endnu. Men altså, hvis jeg holder hele det her readathon ud, så er der også masser af timer endnu. Men jeg er i hvert fald rigtig glad for, at jeg blev færdig med den her, fordi den her har været i gang med virkelig længe. Og det er et andet eksemplar, så jeg også godt have en anmeldelse ud sådan om ikke så lang tid. Så det er virkelig rart, at jeg er færdig med den. Det er nu officielt næste dag. Det er lidt over midnat, så det er søndag nu. Jeg har lige lavet mig en ny stor kop te. Jeg tænker, det er den sidste for det her readathon, fordi at jeg vil ikke sådan larme for meget huset nu, når familien er gået i seng. Så tænker jeg også, at jeg skifter til noget nattøj meget snart.
Jeg er blevet færdig med min nummer 2 bog, som er den her korte lille bog, som hedder Trine Loppe Lille, Sørøverhjerte, Normalfesten. Det er noget af en titel. Jeg vidste ikke rigtigt, at jeg skulle forvente den her bog andet end det er nok bare sådan pirater og en fest, men den var virkelig sød og sjov. Det er en børnebog, så det er ikke fordi, at plottet er store, men sproget er virkelig fedt, og det var en sød historie på rigtig mange måder, og den var sjov. Altså, der blev virkelig leget med noget fantasi og kreativitet her, så det var virkelig fedt. Og et god afbræk, for man lige havde læst en længere fantasy-roman. Hvis jeg også lige hurtigt skal snakke om Lysus datter, om hvad jeg synes om den, så altså jeg tror, noget af det, der gjorde måske, at jeg læste den så langsomt, som jeg gjorde, jeg plejer at læse bøger hurtigere, end jeg har gjort den her, der altså kapitlerne, de var meget lange. Ikke meget, men de var sådan 20-30 sider, hvilket jeg synes er et langt kapitel. Jeg kan godt lide sådan kortere kapitler. Men altså, den var skrevet virkelig smukt, og det var ikke fordi, der var sådan det store behandling. Der var nogle ting, jeg ikke prøvede mig sådan mega meget om, men jeg skal lige have savlet mine tanker i en anmeldelse, så må jeg lige se det der. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg føler om nu, men der er nogle dele, jeg rigtig godt kunne lide. Der er nogle dele, der sådan var mindre sådan, hvad? Men nu tænker jeg i hvert fald, det er tid til at hoppe under dynen. Sådan uhede min seng, og komme med noget nattøj. Klokken er 2:17, så der er stadig meget af det her readathon tilbage. Til klokken 11 i morgen. Det holder jeg ikke ud. Jeg begyndte på Woman Don't Owe You Pretty af Florence Given. Engelsk feministisk fagbog. Jeg tror, den er rigtig god, men jeg kan også mærke, ikke lige det, du skal læse klokken 2 om natten. Så jeg læste 32 sider i den, og så tænkte jeg, okay, slut. Og så havde jeg egentlig planlagt at læse noget andet. Men jeg er lidt træt af at høre min lydbog, fordi der sker ikke mere, og jeg har hørt så mange timer den dag. Og jeg gider altid ikke rigtig at læse mere, eller begynde noget nyt. Så jeg tror, at jeg snart takker af for den her videoen. Jeg har lidt lyst til at holde mig vågen til at se Bow Doctors og Blossom Readings livestream på Instagram. Nu må vi se, om det kan lade sig gøre. Det er nu, der sidder i hvert fald og sender YouTube. Og så ser jeg lige, hvilket tidspunkt de vælger til den der livestream. For det vil jeg gerne se. Men jeg tænker i hvert fald også, at jeg sætter væk ud til i morgen, så jeg lige vågner til at se dem være vanvittige i deres sidste time, mens de stadig er vågne. Og så i morgen, når jeg ser lidt pænere i mit nattøj, og ærligt talt også lidt beskidt hår, så kan jeg lige lave en wrap-up af det, jeg fik læst. Hvilket ikke er nær så meget som nogle andre, men jeg er stadig sådan, jeg synes, jeg har fået læst meget i dag. Eller sådan mere i går nok. Okay, jeg havde virkelig ikke regnet om det her, men jeg er stadig op. Klokken blev næsten 4 om lidt, og Bogdoktor og Blossom Reed laver en livestream cirka på en halv time, som jeg ser, og så tænker jeg, at jeg går i seng. Jeg har lige lyttet til noget lydbog, fordi jeg har ikke haft lyst til at læse noget fysisk ord, hvor jeg sådan skal bruge mine øjne. Men så i stedet, så har jeg skrevet nogle noter ned til den her dejlige serie, som jeg jo har genlæst. Fordi det er en lang serie. Det er en serie på 6 bøger. Og der sker tydeligvis meget i en serie på 6 bøger. Og her med Goodreads-gutterne, så skal vi jo genlæse, eller ikke, det vil være en genlæsning for mig, jeg tror ikke, jeg læser den igen. Men der skal vi læse Chain of Gold, som er den første bog i The Last Hours-serien. Og der har Amanda i hvert fald sagt til mig, at hun ikke husker særlig meget for den her serie, selvom hun har læst den. Så jeg tænkte, at jeg lige ville lave en lille video. Den bliver nok en lille smule lang faktisk på Instagram, hvor jeg sådan meget hurtigt bare sådan recapper handling i dem, som ikke behøver at genlæse dem, hvis man godt kunne tænke sig at vide, hvad der sker i de andre bøger, inden man går ind i det. Ikke fordi det er nødvendigt, men det er sådan nice to know, eventuelt. Så det har jeg skrevet ned, så det kan jeg sådan filme. Nej, jeg ved det. Det bliver i morgen, tænker jeg. Det er i overmorgen. Det haster jo ikke. Jeg har så også udgivet en video i dag. Jeg udgav en video sådan klokken 2 om natten og sådan noget. Fordi hvorfor ikke? Jeg havde filmet den og redigeret den og sådan noget, så det var bare lige tryk på kritisere. Jeg snakkede om min kærlighed til Bridgerton-serien. Kritiserer den også lidt, men på en fed måde, synes jeg. Så jeg er træt. Den kan du også se nu her, ikke? I får lige lidt highlights for den der livestream, jeg så med Josefine og Amanda, fordi de var på søvnen og skud. Lad os bare se det. Det var sjovt at se. Så here you go. Smager jo ikke godt, det her. Nej, det kunne jeg godt have fortalt dig. Okay, har vi 7 timer tilbage? Du laver sjov. Det mener du ikke. Har jeg taget forkert?
Er der en, der siger godmorgen? Hvad er klokken? Monika siger godmorgen. Gordon. Det er fordi, jeg har set Josefines. Jeg kan ønske mig den links. Vi har mistet tre. Åh oh, nej. Nej, det er 25, ven. Vi har masser af følger. Jeg forstår dem godt. Det er senere på næste dag, søndag. Klokken den er 12:30, og jeg er oppe. Jeg er faktisk frisk, og jeg har lige været i bad, så mit hår er ikke klamt mere. Jeg holdt ikke helt reelserne ud til klokken 11, men det var der nogen, der gjorde, og de er så seje. Jeg holdt til klokken 4:30, hvor jeg så gik i seng, og så er jeg stået sådan cirka 5 timer i nat. Hvis vi lige skal lave et wrap-up af, hvad jeg fik noget at læse i det her readathon, så fik jeg læst de sidste 200 sider af Lysets Datter, og jeg fik læst hele den her bog, der hedder Trine Loppelille Syrøve Hjerte Normalfesten. Lige meget mange gange man læser den der titel, så kan man ikke udtale. Og så fik jeg også påbegyndt Women Don't Owe You Pretty af Florence Given. Jeg lyttede også til cirka 5 timer af min lydbog. Jeg blev ikke færdig med den, fordi den er sådan på 30 timer. Og jeg var 5 timer inden eller sådan noget, der begyndt. Men den fik jeg i hvert fald også lyttet 5 timer i. Og jeg tror, jeg fik læst 300 nogen sider. Så jeg har helt klart ikke fået læst lige så mange, som nogle andre har gjort. Det her readathon, jeg har set, der er nogen, der nærmest er oppe på 2.000 sider, hvilket er vanvittigt på en dag. Men jeg er i hvert fald tilfreds med det, jeg har læst, og jeg fik færdiggjort den, hvor jeg rigtig gerne ville. Og det var også bare en super hyggelig og fed oplevelse, det her readathon. Og så siger jeg selvfølgelig også mange tak for vores værter, bogdoktor Amanda og Josefine May, for også blot sådan en reading på Instagram. Det har været virkelig fedt, at I tog det her initiativ, og det har også bare været super hyggeligt. Med gruppechatten på Instagram, og du ved, at læse intensivt, det er ikke noget, man gør så tit. Ja, så tror jeg bare, at jeg siger tak, fordi du smed den gang, og jeg håber, at vi ses igen. Hej!